første, jeg tænker på, når jeg tænker på blodet, det er en vampyr. Så tænker jeg lidt på, jamen det kunne være en anderledes indgang til det at have med det emne at gøre, at give blod. Hvordan vil en vampyr forholde sig til det? Og så tænker jeg på, hvordan kan en vampyr komme ind i en kontekst, som er anderledes? Normalt, når man ser på en vampyr, så har de sådan noget meget gammeldags tøj på. Så jeg tænkte, det kunne være sjovt, og hvis den var taget på ferie, og den havde Hawaii-skjorte på. Og så er vampyrer vilde med blod, så jeg var nødt til ligesom at tænke, at det var vampyrer, der var lækkersulten. Så gode kunstværker, de har tit. Der er tit en tanke med det, eller der er en idé. Og hvis du har en idé, så har du et godt udgangspunkt til at arbejde videre ind i kunstværket. Jeg kunne også tegne en mand, der bare sad og skulle give blod, men det blev alt for en til en konkret, så jeg synes, det var sjovere at tænke på vampyr og arbejde med det og se, hvad det kunne blive til. Og så synes jeg, det var vigtigt, at vampyr kiggede op på teksten og give blod, fordi det er, jeg synes nogle gange, det er godt at have en lille smule humor i et kunstværk. Det kan nogle gange ramme lidt bredere ud end en løftet pegefinger for eksempel. Jeg har først brugt en blyant, og så har jeg egentlig skitset rundt for at se, hvordan det kunne blive. Og så har jeg visket det ud, og så har jeg tegnet det op med pen. Og så er værket egentlig blevet scannet i en højformat, og så er det kommet ind i en computer, hvor de sorte farver er blevet renset en lille smule op, sådan at alt står helt skarpt. Grunden til, at jeg hedder mormor, er egentlig, at jeg startede ud som gadekunstner med en god ven. Vi gik og lavede en masse gadekunst, før det blev meget populært faktisk. Og der havde sådan store, der samlede på en masse porcelæn fra gamle dage, som var det, min egen mor hun dækkede op med, når man var på besøg om søndagen. Så var der kaffebord, og det var, jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at lave en replika i et kaffebord, altså prøve at gengive det udenfor. Fordi det er, nogle gange så kan man tage noget, der er privat, og så sætte det i en helt ny kontekst, og så se, om det giver noget nyt. Så det gjorde jeg, men så tog jeg egentlig navnet videre over i mine tegninger, og så begyndte jeg egentlig at tage fart af mig. Altså det vigtigste, som jeg håber, at nogen får ud af at det værk, jeg har lavet, det blodværket, det jeg kunne håbe på, var, at der faktisk er nogen, der går ned og får lyst til at gå ned og give blod. Det er fint, hvis I får en sjov oplevelse med værket, eller I synes, at det er underligt, eller tænker over det, det er også rigtig godt. Det er værste, der måske var, at I slet ikke forholde jer til det. Fordi så ville det være lidt mere ligegyldigt. Men det vigtigste for mig ville være, hvis der rent faktisk var flere, der gik ned og gav mig blod. Det ville være godt. Så det er nok det, jeg kunne håbe.